Så er vi i gang. Skål. Goddag og velkommen til lodtrækningen til Midsommercup 2013. Jeg kigger hele tiden på skærmen. Jeg kigger ikke kameraet. Det skal man måske nogen som vært. Det skal man som vært. Okay, altså lige der er ikke op over kameraet. Vi har Simon Stilling med i dag, som skal være behjælpelig. Lige fløjet ind. Lige fløjet ind fra London. Ja, altså lige nu faktisk. Skal hjælpe os med at trække lod til Midsommercup 2013. Vi har også Jens med. Ja, lad os lige... Vi kan lige introducere ham. Han er her. han er her. Flot som altid, synes jeg. Det synes jeg. Det er egentlig måske en, flotteste. Ja, klart en af de flotteste, som var deltagende i dag. Ja. I Midsommercup. Ja. Vi skal i gang med lodtrækningen. Vi har 3 puljer i år. 12 hold har vi. Og det vi gør, det er, at vi trækker en pulje først. Ja. Og så trækker vi 4 hold. Og så tager vi den sådan set bare derfra. Simon, så ja. vil du ikke starte med at trække en gruppe? Miss Fortuna. Og det er grupperne her. Ja. Yes. De er selvfølgelig... man kan ikke se, hvad der er. Og holdene ligger hernede. Og første gruppe. Gruppe 2. Gruppe 2. Gruppe 2. Yes. Altid fedt. Start med 2'eren. Altid. Det Det var i 2'eren sidst. Vi var i 2'eren sidst. Nu er vi i 20'eren. Som er... Et 0 bedre. 0 gør ikke noget. Ja. Så vi trækker 4 hold. Der er 4 hold i hver pulje? Ja. Okay. Og... Første hold i gruppe 2. Og det er sådan lidt... Det er sådan lidt... At, så okay, men det kan man godt. Ja. Fordi det, jeg vidste ikke. Første hold, det er Team Chummer. Som er dit eget hold. Som er mit hold. Mine boys and girls. Som er... Ja, hvad kan man sige? Det er spændende. Jeg glæder mig til at se. Jeg ved ikke rigtig så meget. Lad os se, hvem vi skal op imod. Jeg tænker sådan lidt... Hvad hedder Birkes hold? Det hedder Kruse og Duller. Det bliver meget mærkeligt, hvis jeg trækker den nu, ikke? Jo. Det håber jeg faktisk ikke. Jeg ved det ikke. Ej! Team det er så svært at være så god. Sindssygt fedt fundet på ud over det. Kasper Mørk, ikke? Nej, det er ikke Kasper Mørk. Det er ikke Kasper, okay, sorry. Det er Trine Hedegaard og deres hold. Hold nu kæft. Det er Trier. Det er Trier. Ej, jeg lavede så mange kanaler på Trier sidste gang, hvor jeg fuglede på ringen. Det er ikke engang løgn. Spændende kombination. Spændende kombination allerede der. Vi trækker et hold mere. Yes. Okay. Okay. Ja. Det er en Guldsjælland tunnelteknikerne. Så der har vi noget Birkerød mod Birkerød. Mod... Meget, meget, meget spændende. Ja. Jeg ved ikke engang, hvem der er på tunnelteknik. Tunneltekniker, det er Jonas Råbæk og faktisk også Jenses hold. Så det er storesøster mod lillesøster. Storebror, det kan man sige. Storebror mod lillebror. Ja. Sidste hold. I gruppe 2. I gruppe 2. Kæft, man. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Team Obolo. Og det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til, fordi der har været lidt hets for Olgas side, synes jeg. Men, som faktisk også er det tredje birkehold. Ja, det er faktisk bare intens lokalopgør. Det er Guldsjælland. Spændende. Det er rent Guldsjælland. Det er rent Guldsjælland. Nå ja, men det er stort. Det er stort. Fedt. Næste gruppe. Gruppe nummer... Gruppe 1. Gruppe 1. Gruppe 1. Spændende. Lad os få trukket 4 hold til gruppe 1, Simon. Ja. Ryste pus. Ja, ryste pus. Ja, det er svært. Kæft, det her. Okay, det var det hold. Det var Mørks hold, ikke? Ja. Det er Mørks hold. Ja, selvfølgelig. Team Rosé og Spyt i munden, som er... Det er igen... Altså... Det er jo skjort, ikke? Skjortedrengene. Det er skjortedrengene. Efter sigende, så møder de alle sammen op i hesten. Jamen, jeg håber, det er Vesterbro, så der kan de kommer måske til skade. Måske. Lad os tage en skåler. Ja, lad os tage en skåler allerede nu. Det går hurtigt. Så meget hurtigt i år. Nå. Team Rosé og Spyt i munden. Ja. Hvem har fundet på det navn? Er Sebastian ikke også med på det? Jo, Sebastian er også med. Ja. Sebastian Oscar. Projektleder over alle projektleder. Ja, for fanden. Ej, okay.
Team sig selv. Som er... Jeg ved, jeg har ingen anelse om, hvem der er på hvilket hold. Er det Arjan. Er det Arjan? Arjan og Kat, tror jeg faktisk, det er. Ja, Kat også med på det hold. Det Okay. Spændende. Ja. Ja, lad os komme videre til næste. Tredje hold i gruppe 1. Okay. Jeg troede lige, vi havde haft dem. Det har vi ikke. Spændende spillere. Spændende spillere, som er Unurs hold. Okay, så der kommer der er måske igen, der er lidt det der med tyrkerne, Ja, ikke? Og sidste- så iranere også, så det er meget det er det. Sidste års finalister taber i finalen. taber i finalen. Taber skamfuldt, synes jeg lidt. Det var sådan lidt, det var pinligt. Det var pinligt. De havde Ja. brugt alle deres kræfter i semifinalen. Sådan er det. Sådan er det. Vi må videre. Men også et Birkerød hold. Vi skal måske have sådan en indfødsretsprøve inden. Det kan godt være. Det kan godt være. Ja. Det må vi lige tage, inden vi går ind på. Ja, jeg synes, der skal måske lige være et par spørgsmål omkring. Okay. Også en af Ej, der har vi i hvert fald også et par udlandske navne på. Kroos Abdullah. Mads Birkedals hold. Mads Birkedals hold. Ikke stregspillersko i år. Nej. Ikke, det gider jeg ikke. Vi skal ikke have, Nej. det kan vi måske godt sige, og det kan kan jeg. Mads også godt sige videre Ja. til hans spillere, at løbesko, det er ikke velanset til midsommerkop. Nej, der skal man have noget special. Der skal man have en special, ikke? Man skal have en af det der speciale. Ja. Det skal man. Og der må være lidt, som jeg sagde på et tidspunkt, der skal være noget urin på derude, fordi jeg tænker lidt, der er mange genganger for, For sidste weekend. Ja, for sidste weekend. Ja. Det er jo gamle yndlingliga-spillere, mange af dem. Pejberg ved jeg kommer. Det er rigtigt. Vi skal lige vente lidt med den her. Ja, det er faktisk Vi rigtigt. har en gruppe, bare lige for god ordens skyld. Selvfølgelig. Gruppe 1, skal vi lige riste op indtil videre, hvad vi har. Der har vi på gruppe 1, Nej, det er gruppe 2. eller på gruppe 2, ja, der har vi Team Tjummer. Vi har Team det er så svært at være så god. Vi har Tunnelteknikerne, og vi har Team Obolo. Og på gruppe 1, der har vi Team Rosé og Spyt i munden. Sig selv, spændende spillere og Kroos og Duller. Så tager vi for en god ordens skyld lige at få trukket den sidste gruppe. Det skulle jo gerne være gruppe 3, men lad os nu se. Det er jo UEFA. Gruppe 4. Gruppe 3. tre. Ja, Gruppe tre. ja, der er god nok. Super. Fedt, mand. Sådan, det kører. Ej, der er ikke mange tilbage. Der er ikke mange tilbage, det er spændende. Team fremad foran. Team fremad foran, som er Jonas Borgbjergs hold, som har taget nogle af hans Yes. kammerater fra Er det Malmø? Gamle Valby. Okay. Og nogle af deres. Andenholdet. Andenholdet. Det er andenholdet. Andenholdet, kan man Ja, ja. sige. Andenholdet er kommet i den sidste gruppe også. Ja, kan man så. Det giver meget god mening. Oprykning. Opryknings. Det er om oprykning, ikke? Men et nyt hold i midsommerregi. Nyt hold. Ja. Nyt hold, ja. Okay. Og et andet nyt hold i Andet nyt midsommer. hold, ja. Team Jule mod Rov. Ja. Jeg ved ikke, om Det- Jule han det- plejer at ja. spille. Det ved jeg ikke, om han Det ved gør. jeg ikke. Han Jeg er tror, bare han træner. Han er træner, ja. Går tit i bad også, har jeg hørt. Fra nogen. Jeg ved det ikke. Nej, det er spændende. Det her. Anden sidste hold. Anden sidste hold. Okay, Yes. jeg ved ikke, hvad det er. Team Finders Keeper, så Team også Finders en af sponsorerne ved Ja, arrangement, ikke? fandme, og kæft, Så mand. det, Super godt hold. og har de jeg lægger hørt. blandt andet nogle præmier Der skal på vi højkant, ja. hvor man kan vinde nogle VIP-billetter til næste team, eller til Finders Keepers arrangement. Okay. Så det bliver rigtig Hvor foregår det? Er der nogen, der det er der ikke kommet Det noget? er Korsgadehallen plejer Ja. som regel at være, men lad os se på det. Sidste hold i gruppe 3. Ja, er du overhovedet med nu? Jeg håber, det kommer her. Nå, for fanden. Ellers er der et eller andet galt. Ja. Du var en genganger så fra sidste år, må man jo næsten... Ja, det må man sige. Det er jo sidste års vinder, Ja. faktisk. Så. Måske ikke en moralske vinder, men i hvert fald... Ja, det var lidt. Okay. Team HB... Det hedder så ikke team overhovedet. HB Skøge og K. HB Skøge K. Sidste hold i turneringen. Det kan jeg godt lide. Der er blevet trukket. Og det er en let pulje så, ikke? Det ser umiddelbart på papiret ser det ganske fint ud. For Der behøver du ikke HB spille. Skøge Du K. behøver ikke spille første Nej. runde, hva'? Det er Sidder klart, over. det er klart. Nå, okay. Men Måske vi også skal vise... Ja, lad os vise måske pokalen. lige vise pokalen, som vi spiller. Whoopsie, ja? Den er stor. den er kæmpe stor. Det var den største, der var. Det var den største, der var. For en... Det ved jeg ikke. Det ved jeg Det ikke. kostede en del, ikke? Det var rent sølv. Ja, det. Nå, men tak fordi I ville kigge med, og vi ses på fredag. Ja. I overmorgen. Ja, Ja, det er fandme gået hurtigt. Jeg glæder mig rigtig meget. det bliver rigtig hyggeligt arrangement. Men der er også noget med noget...
Der er noget med noget fest. Det skal vi ikke, det skal vi ikke ind på her. Nej, det tager vi ikke okay. her. Det tager vi ikke. Jeg kommer på festen. Der er en fest. Okay. Der er en fest også, men den tager vi senere. Ja. Skal vi ikke sige, det var det, og så ses vi til god fodbold, godt humør. Og det ved jeg ikke, måske giver Oscar et nummer. Det kan godt være. Han er for dyr. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, Sebastian Oscar, ja. Der er Vi prøvede at få overraskelser. ham med. Der er overraskelser, er der? Nej, Ikke flere. ikke endnu. Det kan være, der kommer noget. Det kan være, der kommer. Vi ses.